Hvad synes I om Jakob? Jakob, han er jo en super person. Han er meget glad, og man kan godt mærke, at glæden faktisk smitter af inde på os, når vi sidder og har time. Hans gode stemme, det smitter også af, så vi kan gå glad for klassen. Han får et lidt kedeligt fag til at virke meget sjovt. Og ja. Du er klar over det dansk, Jakob, ikke? Hvad siger om Jakob? Ej, han er en rigtig, rigtig god lærer. Han har i hvert fald lært os rigtig, rigtig meget. Det bliver kortet fra det her også. Han brænder rigtig tit for de ting, han underviser om, og det gør også, at man bliver meget sådan, inspireret af ham, og man også selv bliver rigtig interesseret i det, han underviser om. Ja. Han er også rigtig klog og engageret i det, han laver. Kan vi ikke blive censureret, eller også vi kan få et eller andet for hovedet? Eller? Jamen, Jakob, han er en OK lærer. Han drikker rigtig meget kaffe. Hvad synes I om Lone? Jeg synes, hun er rigtig god matematiklærer. Ja, og hun er også rigtig god til engelsk. Så. Ej, helt ærligt, hvad synes I om Lone? Hun er en fin matematiklærer. Kommer læreren ikke til at se det her? Nej, det er kun eleverne. Nå, så har jeg et klip med hende. Hvad synes I om Lone? Lone er en rigtig god lærer. Hun er meget aktiv i timerne. Hun gør meget ud af at forklare tingene for en, hvis man ikke forstår det, og hun forklarer det flere gange, hvis du ikke fatter det. Hvad synes I om Lone? Lone-pigen, hun er rigtig sød. Hun er virkelig sød, det er hun virkelig, og jeg synes, hun er rigtig betænksom og omsorgsfuld. Og så er hun en rigtig god underviser. Lærer. Jeg kan også rigtig godt lide Lone. Jeg synes også, hun er meget betænksom og virkelig god underviser. Hun går meget ind for hver elev samtidig. Hvad synes I om fysik, Jakob? Han er en rigtig god lærer, men han har virkelig dårlig humor. Okay. Han fortæller altid rigtig mange historier, og han sammenligner med altid vores forsøg, men vi ved ikke hvorfor. De er skuffet over, at vi ikke laver nok eksplosioner. Så derfor har vi tænkt os at lave vores egen. Hvad synes I om Anja? Jeg synes, Anja hun er rigtig sød, og hun er rigtig god til også at interessere sig sådan, for den enkelte person, i stedet for hele klassen altid som sådan en helhed. Hun er rigtig flink, og hun kan aldrig rigtig sådan blive sur på os. Nej, og så har hun da også med at aflevere vores opgaver tilbage lidt sent. Nogle gange går der flere måneder, før vi får vores opgaver tilbage. Eller også ender det med, at vi selv sidder og retter dem. Så det er også lidt sjovt. Hvad synes I om Lene? Hun er en meget speciel lærer. Hun har det med at fylde ugeplanen ud. Hvad synes I om Claus? Claus er en sød lærer. Claus elsker at sige, der er rev i trussen. Ha! Hvad synes I om fysik, om Jakob? Han er rigtig. Nej. Du er lige Du fik tegnet. Hvad synes I om Anja? Ja, altså, jeg synes, Anja, hun er rigtig sød. Hun har det med at... Lige forfra. Nej, du skal sige, hvad synes I om Claus? Han fortæller rigtig mange historier. Og han sammenligner dem altid med vores forsøg. Hvad synes I om Lone? Lone er en rigtig god lærer. Hun
er rigtig... Hvad synes I om Jakob? Jeg er nu er jeg klar. Hvad synes I om Anja? Jeg er klar. Hvad synes I om Anja? Jeg synes, at Anja hun er rigtig sød, og hun er meget god til at gå op i den enkelte person, i stedet for altid kun klassen som en helhed.